Oh, hej. Jeg tænker, jeg vil lige starte med at spille en sang, jeg lige har skrevet for jer. Det er sådan en lille sang, jeg har valgt at kalde for Den Talentløse Guitarist. Goddag, mit navn er Jens, og det der er Jens' Forum. Det kan måske være, at jeg lige skal have genskrevet nogle ting, men det er selvfølgelig, hvad det er. Jeg vil gerne starte med at indrømme, at jeg er en stor fan af søde sager. Simpelthen alting fra normalt slik til okay slik. Altså ærligt talt, jeg kan ikke gå en hel dag uden at slikke på noget. Men jeg er ikke den eneste, som der elsker at please min søde tand, for det ved nemlig også, at I mennesker gør. Så i dag har jeg simpelthen valgt at snakke om noget, som jeg ved, at alle elsker at snakke om. Nøgenbilleder af Jennifer Lawrence. Serveret sammen med et stykke kage. Ja, udover at kage er højdepunktet, når du en skønne dag bliver inviteret til brunch hos dine bedsteforældre, så er kage også meget populært på internettet. Her kan du nemlig finde opskrifter på kage, finde ud af, hvad du kan skjule i en kage, og finde ud af, at kagen rent faktisk slet ikke eksisterer. Gør mine tests, og det vil blive belønnet med kage. Se, de der, det er et ansigt, jeg kan stole på. Men hvad jeg gerne vil fokusere på, er, når kage finder vej på skrift på internettet. Fordi at jeg har lagt mærke til, at rigtig mange mennesker er glade for, at kage hele tiden skal blive nævnt i alting. Alt hvad der bliver sagt, som skal have en eller anden form for respons fra publikum, jamen altså, naturligvis, det skal jo inkludere kage. Lad mig give et eksempel. Prøv, det er sådan her, folk de reagerer. Hej venner, hvad er meningen med livet? Kage! Hvis jeg skulle tage på en strandet ø, hvad skulle jeg så tage med? Kage! Okay, hvilket politisk parti skal jeg stemme på? Ja, jeg ved det heller ikke. Altså, så vidt jeg ligesom har analyseret, kan man sige, så er kage et eller andet, som vi sammenligner med sjov og hygge og noget, som mennesker kan lide. Og det er nok derfor, at folk de godt kan lide at inkludere kage i deres kommentarer eller besked, for at få den til at lyde mere sjov og sød, kan man sige. Altså sådan bogstaveligt talt. Men ærligt talt, hver gang jeg læser kage, så ser jeg det egentlig bare som en eller anden i baggrunden, der bare desperat prøver at være sjov. Altså, jeg mener, man kan i det mindste... Kage! Altså, man kan i det mindste... Har du nu husket kagen? Altså, man kan i det mindste forsøge at... Intet skamfuldt, at I har sex med en æblekage. I gør, Jens. Au! Au! Ups, det blev ved surdej. Ha? Men nu sidder jeg ikke her og siger, at kage er ukreativt. Eller jo, det er faktisk det, jeg siger. Men forestil dig lige, hvis din ven sad og fortalte dig en hel masse jokes, hvor at kage var punchline hver eneste gang. Det kan altså gå ind og blive kedeligt meget hurtigt. Jeg ved, hvad jeg snakker om. Jeg har været ude for det. Okay, Jens, så hvorfor gik hønen over vejen? Hvorfor? Fordi den skulle have kage. Okay, så hvad får man så ligesom, hvis man blander et bæreri med Katy Perry? Det ved jeg ikke. Hvad får man? Kage! Okay, så hvem var det så, der gemte sig inde i skabet? En homoseksuel. Okay, medmindre der er krømmel på den kage, så synes jeg ikke, den er særlig sjov. Nej, okay. Ja, jeg synes sgu altid, at jeg ødelægger stemningen med mine homofobiske jokes. Men naturligvis, jeg har ikke noget imod, at folk forsøger at være sjov. Altså, du kan ikke blive god til at være sjov, hvis du ikke prøver dig frem. Eller fail alt for hårdt med over 100 videoer. Det, ja. Men hvis du skal efterlade en kommentar, der er noget med kage at gøre, så sørg lige for, at emnet hører sted på et bageri. Og hvis I mennesker synes, jeg har hatet alt for meget på kager, jamen så efterlad gerne et hashtag kagehater. Lad os lave en t-shirt ud af det. Hvad ved jeg? Men det var alt, hvad jeg havde for den her gang. Tusind tak, fordi I så med, og hvis jeg ikke har fået et stykke kage galt i halsen, så ses vi nok igen i næste gang. Hvorfor gør jeg altid det med hænderne? Kagebesværgelse.